Hej YouTube. Jeg vil vise jer, hvordan man laver kanonslag. Eller sådan en instruer. Det første du gør, det er at få fat i tekstcykel. Pas på, grund af de her hæksyl her fra T. Hansen, det virker ikke. Grund af de har en lille plastikprop eller sådan noget herinde, og så virker det ikke. Men du skal bruge normal hæksyl. Det er det for Bauhaus egentlig. Men det er meget hvor det er hen. Det skal bare ikke være T. Hansen, på grund af at der er en plastikstykke inde i, og det er det bare pap. Okay. Det første du skal gøre, det er presse ned her. Du skal have lunden helt over den ene side, og så skal du bare presse. Du skal sørge for at lunde den helt af den anden side. Du skal have et stykke tape frem. Husk jeg har et stykke tape. Fuck, sådan noget klister fast. Du er det ikke. Du skal ikke have et særligt langt stykke tape egentlig. Du kan bare bruge det stykke her. Eller det er et langt nok stykke der her. Pakker det klar egentlig. Hvordan det godt nok. Der sidder den her. Godt. Efter det du skal gøre, efter du har klemt den alle sammen sådan her, skal du, når lunden er helt herude siden, så skal du bare, du skal presse lidt nedad, og så skal du forvente den om, så der ikke kommer noget ud. Og så tager vi et stykke tape. Det virker med alle slags stykke tape egentlig. Men det er bedre hvis det er sådan noget gaffatape eller sådan noget. Jeg bruger bare der tape rundt om rigtig hårdt. Du kan også bare bide i den, men det gør jeg ikke. Sådan er jeg ikke. Kig sådan her. Og så det du skal gøre nu, det er pænt vigtigt. Da du tager din taperulle, her, og så skal du bare kvæse den. Og så behøver du ikke, så kommer der krudt ud, og det gør ikke det sted beskidt, hvor du gør det, ikke? Og hvis du for eksempel gør det, for eksempel hvis du ikke må gøre det, så det har en rigtig god idé, så kan du gemme dem hurtigt. Du kan også presse på siden, så bliver de også godt lavet. Men du kan banke dem lidt løs i starten, ellers så skal du bare lige presse rigtig løs. Jeg bruger faktisk den her Michael Demms her lige nu. Den er meget flad i det. Kan du se. Men det er min måde at gøre det. Du kan bruge alt muligt. Det skal bare være flet og løst. Så jeg finder en Crazy The Min Thundershot. Det var en dum idé, synes jeg. Men så skal du bare presse det ned af. Eller du kan smuldre det sådan lidt. Det tager på lidt tid. Du kan også bare lige trykke den ud igen. Det er også en god idé. Og så får du alt muligt ved den. Men jo mere løs og krudtet er, jo mere branche er det. Så nu kan jeg mærke, at den kan blive trykket helt flad her. Næsten helt flad, kan du se. Den kan trykkes næsten helt flad. Det betyder, at den er færdig. Så har du en, og så spilder du jo ikke. Altså, det er en god måde, synes jeg. Tak fordi du ser med. Og ja, nu skal jeg se en springe i luften. Boop.